Hej alle sammen og velkommen til den her video på min splendte nye kanal. I dag der er min storebror med. Hej. Ja, det er min storebror, og han er min storebror, og hans navn er min storebror. I dag der skal vi noget helt specielt, jeg aldrig har prøvet at lave før på min gamle kanal, og det er nemlig Billy vs. Original. Ja, original. Vi har nogle forskellige produkter, slik og sådan noget. Vi har 4 forskellige produkter, som vi skal smage på, og det ene er original, og den anden er... Ja, billig version. Så jeg synes bare, vi skal hoppe ud i det. Men før vi begynder, så vil jeg gerne lige sige en lille ting. Der skete noget rimelig forfærdeligt. Ja. Vi er optaget nemlig, vi har lige optaget hele den her video, smagt alle tingene og lavet en pissefed video. Men så fandt vi ud af, at der ikke var noget lyd på. Ej, min numse klør, altså den klør virkelig. Åh nej, også mig, farmand. Så har vi Bounty her. Ja, der har vi den billige version, og der har vi den originale. Ja, yes. Der. Måske smager lidt mere kokos. Så lad os prøve den originale. Som sagt, vi har smagt, så vi har sådan nogle små bidder tilbage. Originale. Så er der Snickers, og det her, altså det er virkelig festen, men vi havde sådan en god video før. Det er den originale, og det her, det er den billige. Skal vi starte med den originale? Den kender vi alle sammen. Okay. God. Den er god. Jeg elsker den der peanut-smag blandet sammen med chokolade og karamel og sådan noget. Men Bounty, det er nok min yndlings af alle de der bare chokolader. Så jeg skal bruge den... Billig. Der er meget mere peanut over den. Der er sådan her peanut over den. Mere kraftig ekstrakt peanut. Den billige rent faktisk er bedst her. Jeg kan nok bedst lide den originale. Ja. Lad os gå hoppe videre til næste ting. Her, der har vi Fanta Exotic. Der har vi... Det er ikke Fanta Exotic. Det er Harbo Exotic. Altså. Har vi... Så er det bare Exotic Harbo. Ja, okay. God. Ja. Mere sød. Meget mere sød. Så... Den er sådan rimelig sur, men det er også 0 sukker, men det smager ens. Er vi mest til sur eller sød her? Shit. Jeg synes rent faktisk, den originale er bedst her. Ja, det synes jeg også. Sådan det er præcis. Her til sidst, så har vi Polo, som billig Polo. Ja, og som I kan se, så er det for Rema Rema 1000. Ja, alt vi har her, det er for Rema 1000. Ja. Det er ikke reklame. Skal vi prøve at se på udseendet? Den her er mere tyk faktisk. Det her, det er den billige. Den er mere tyk, den billige. Den originale, let's go. Nej, jeg har lige fået den billige. Originale er god. Og så har vi den billige. Den billige er mere sød. Ja, den er lidt sådan her mintagtig. Ja, den er mere kraftig mint. Ja, jeg vil sige, at den originale er bedst her. Jeg kan bedst lide den billige. Den er mere sød, synes jeg. Så spørgsmålet er, kan man have en hyggelig aften med Fanta Exotic billig? Ja, det kan man sagtens. Altså, det smager ens. Det er bare, vi var helt nede i de mini detaljer, især Polo. Altså, der var det sådan. Men tusind tak for, at I gad at se med, og svaret det er jo ja, man kan sagtens købe de billige ting. Vi ses. Tak for, at I gad at se med i den her video. Link i beskrivelsen til Hansens kanal, han har også en profil, så vi ses. Næste video, den bliver lige så god som den er. Ses. Prut.